Nogle går af, 6 af. Men jeg sætter mig og læner mig tilbage. Og en kanylekar med klædt på King of Drugs sætter sig ved siden af. Og hans tøj har ikke nogen farve. Kan du se klokken? Jeg har ur med på rejsen, siger jeg tilfreds. Den er 16:59, men jeg fortæller ham, at klokken er 5. Og i krydset før mit stop siger manden, fuck. Og han går i spasmer, og bussen standser bare ikke. Og hans stemme forstummer, og kæften bare skummer. Skum. Hvis man dør af sorg, bliver man til skum. Det gjorde den lille havfrue, der ser sin elskede blive gift med en eller anden smetso. Endnu en gang så hun med halvbrusende blik på prinsen, styrtede sig fra skibet ned i havet, og fra hendes legeme opløste sig i skum. Det er ganske vist. Jeg tror, han er død af sorg. Men jeg holder hans snakke, for det har jeg hørt, man skal. Og med det hvide ud af munden og øjnene på vrangen falder han ned i midtergangen. Og hans elektriske stol sørger heldigvis for, at han ikke kan gribe fat i mit ben. Da jeg træder over ham og ud i det dejlige vejr.